kunne det være, forhåbentlig. Ja, mig, men jeg, det er mig, ikke dig. Hvis den anden var mig, kunne det godt være dig, der var mig, hvis det ikke var mig. Det er klart, det er rart, at jeg gik hen i en fart og blev indtalt i første person. Det er trist for enhver, der er følelsesbesvær og grund, og slet ikke nogen. For der er nogen, der er nogen, der er glemt, hvem de var. Skønt, de er, hvad de var, da de kom. For de kom, da de blev, hvad de var, og de var, hvad de blev, man minder dig om. Jeg er glad, jeg er mig, for ingen var mig, for det var ikke mig, der var glad, og ingen var glad for at være som jeg, var det trist, og jeg ved ikke hvad. Men som frem, man bliver til som en drik i et spil, hvor vores herre tager fast på en leg, hvor han spørger, hvem man synes, man bør være, og vil, er det klart, at det helst være mig. Vi siger velkommen til Johannes, og i samtalen med Anne Libak, det handler historien om den heldige kartoffel. Og I har givet en klap, så skal vi give dem en rigtig varm velkomst. Men nu starte med at introducere den, man skal interviewe. Men det vil jeg ikke gøre, fordi I kender ham nok. Og nu vil jeg sige, at denne her event, den jo faktisk er annonceret under børneprogrammet. Og derfor havde jeg regnet med at se en masse børn blandt publikum. Så nu tror jeg, vi bliver nødt til at intellektualisere spørgsmålene en smule. Jeg ved ikke, har I læst den børnebog, historien om den heldige kartoffel? Nej, men der har jeg fundet et ganske kort og meget poetisk udsnit, som jeg vil bede Johannes om at læse for jer, så I kan få et indtryk af, hvad der står i historien om den heldige kartoffel. Jeg skal ikke lige fortælle ganske kort, hvad det handler om. Jo. Historien har sin baggrund i, at Peter Langdal, som er en vidunderlig person, og som jeg beundrer grænseløst, han spurgte, vil du ikke lave et skuespil som i gamle dage, hvor for eksempel Heiberg skrev på vers alle rimede, eller Ibsen gjorde det, Per Gyntervrand. Det vil jeg gerne, sagde. Så sagde, hvad skal det være? Så sagde, det skal selvfølgelig være klokkeren fra Notre Dame, for det skulle vi rejse til Notre Dame. Og der boede vi i 10 dage, og sagde, at jeg fortæller hver aften mine børn en historie om en heldig kartoffel. Hvad handler den om? Han handler om en kartoffel, som bliver taget op fra marken og bliver kørt ind i byen og ligger nede i en kælder. Og så er en dreng, der tegner ansigt på den og har det som kæledyr og har det i sin lille pyjamas. Og så kommer den med en kuffert, som en fejltagelse kommer morgen til at vende den ned i sin kuffert og til Paris. Og derfor elsker den sig i en pomfrit. Og det synes jeg var genialt. Og sagde, må jeg bruge den på vers, ligesom novellen. Så det sker først nogle år siden, han fortalte. Men der er også den krølle på historien med pindsvinet, at den faktisk er så lettet i historien over, at den ikke er et pindsvin. Ja. Og så ender den jo med at blive lavet om til et pindsvin. Og det tænkte jeg måske, du ville sige et eller andet dybere med, hvordan de alle sammen ender med at blive den, vi absolut ikke ønsker. Ja, måske det her. Men også for nu at ende på en positiv note, ender med at blive glade for, at vi blev. Men lige inden jeg læser, som du beder mig om, så vil jeg lige sige, at der lige før, der sker der det, at pindsvinet, det ligger ude på marken blandt de andre kartofler, og så kommer der pindsvin og kigger på det, hvor er I dumme, I er idioter, for I er ingen poter, og så ligger den og græder, den slet ikke tænkt på, og så siger den, og pindsvinet gik væk med et grønt, så siger jeg, jamen kan pindsvin grønte, vil de så ikke blive til grin? Nej, for pindsvin er i familie med alle de andre svin. Og så kommer han. Skal jeg så læse? Ja. Okay. Tak, Anna. Jeg læser nu. Kartoflen har mange minder. Den husker sin barndom klart. Den håbede, den blev en vinder, og at den kom heldig fra start. Den elskede livet på landet, hvor de andre kartofler lå. Men gid, der kunne ske noget andet, det ventede kartoflen på. Selvom den elskede dagen på marken ved Roskilde Fjord, hvor den sorte jord var dens lagen, så skete der ikke spor. Tæt ved den stod champignoner, som blot også stod, hvor de stod. Kridhvide, men stolte som konger. Det havde de intet imod. De længtes ikke mod andet, men det gjorde kartoflen tit. Den tænkte, hvor er det forbandet, hvor er mit kartoffelliv trist. Eller skidt stod der.